Vi valgte et dansk navn, fordi det kom faktisk meget naturligt, fordi når vi startede med at spille sammen, så prøvede vi mange navne, men der var ikke rigtigt, hvad vi kunne. Så de andre drenge bandede nu, hvor de vidste, at jeg er halvt dansk, så fortalte de til os, og sagde de, prøv bare at sige nogle seje ord på dansk. Og så sagde jeg Måneskin, så forklarede jeg, hvad det mente, og så blev vi rigtig glade for det, og så har vi aldrig skiftet det siden da. Men det er jo, som du selv siger, et dansk ord, og de andre er italienere. Du er halvt dansk, halvt italiener. Når du så går på scenen på lørdag med det navn, bandnavn Måneskin, føler du dig så mest dansk eller italiensk? Jeg føler mig også meget dansk, fordi at jeg er ligesom også vokset rigtig meget op i Danmark, også med hele min danske familie. Så jeg er meget knyttet til Danmark, og jeg er også rigtig glad for, at vi kan repræsentere Danmark på en måde med vores navn og med mig. Men I repræsenterer jo sådan set Italien. Må jeg ikke spørge, hvordan har italienerne taget imod lige netop det her navn Måneskin? Der er ikke nogen, der kan sige det, hvordan man skal virkelig sige det. Alle siger Måneskin, og de kan ikke forstå, hvad det betyder, men de synes også, det er sejt. Og hvad har det fået, altså hvad har det givet jer, at I også har taget dine danske rødder på en eller anden måde med ind i bandet? Det var også, det kom rigtig naturligt også for de andre, fordi faktisk når vi lige startede med at spille sammen, så kom vi også i Danmark, og vi spillede ligesom i sådan nogle pubs i Las Bjørnstræde, og vi spillede også på gaden, på strøget og sådan, så det var også rigtig fedt ligesom for alle os som band, så derfor er det også, vi er rigtig glade, at vi har et dansk navn, også de andre. Så der er både noget dansk og italiensk i jeres band, og I har også været med i X-Factor i Italien. Nu skal I repræsentere Italien ved Eurovision her på lørdag. Hvad er det, I håber på den internationale scene ved også at blande både dansk og italiensk sammen? Nu ved jeg godt, I synger på italiensk, men stadigvæk, at der er to nationaliteter i det her band. Vi håber, ligesom det vi prøver bare, det er bare at være vores selv og lave noget, vi kan lide, noget musik, som vi føler repræsenteret af. Og vi håber, at nu hvor vi får chancen til at spille i Eurovision, og så mange mennesker fra andre lande kommer til at se os, vi håber bare, at de kommer til at lide vores musik, og så til at komme til vores koncerter og følge os sådan i det nye musik, vi skal skrive.